Selvom det er en fed syg tirsdag, så kan man jo godt stadigvæk nyde de sidste stråler, vi har af sommeren. Til trods for, at vejret faktisk skulle være et helt andet lige nu. Så ja, jeg håber, I får en rigtig dejlig dag derude og nyd vejret, så længe det er der. Det kan jo blive snevejr i morgen. Vi ved det ikke, men vi håber det ikke. Lad os håbe, vi får en jul, hvor vi nærmest kan gå rundt i shorts, eller i hvert fald ikke behøves at have den store, fede dynejakke på. Det kunne være ret lækker. Kan I have en rigtig fantastisk dag? Nu vil jeg lige prøve at komme ud af den her igen. Vi ses. Hej. Ah, fuck.